Altså, det kom faktisk rimelig meget bag på os, vil jeg sige, at vi blev nomineret til Årets Læringscenter. Vi var ikke klar over, at vi var indstillet, før vi blev ringet op. Vi fandt så ud af, at vi var indstillet af Helle Friis til Årets Læringscenter på den måde, vi ligesom havde valgt at arbejde med den nye bekendtgørelse og få den ud i praksis. Ja, jeg har nomineret Rosenlundskolens Læringscenter i år som Årets Læringscenter, fordi de har et meget ambitiøst læringscenterprojekt i gang derude. De har en hel del af skolen indrettet som et læringscenter efterhånden, hvor der både er plads til eleverne, men også mødelokaler og faciliteter til lærerne, så de kan forberede deres undervisning og sidde sammen i team og forberede det. Så det er et meget ambitiøst projekt, og de har valgt at prioritere det rigtig højt, og derfor synes jeg, de skal nomineres til den her pris. Det er da et skulderklap til os i hverdagen, men også et tegn, kan man sige, ud til resten af vores skole om, at vi er på vej til at folde noget ud, som kan blive rigtig godt for alle aktører i skolen, tænker jeg. Altså både for elever og for medarbejdere og for ledelse, ikke mindst. Og der ligger et potentiale og venter, og det er den her pris jo med til ligesom at cementere, at det er starten på noget rigtig godt. Velkommen til årsmødet 2015 i Kommunernes Skolebiblioteksforening. Som formand er jeg rigtig glad for at kunne byde jer velkommen denne gang i København.